Godmorgen, drenge mi. Så leser jeg opp og så kan jeg gå gjennom blokken mot buffiseren nytt og rett og slett. Jeg besser blokken her nytt som filmen gjør meg. Filmen gjør at jeg synes meg. Hvis jeg møtte meg så ofte går. Hvis jeg er nye, så må jeg gøre meg hjertet så bare. Oslo Mikkel. Jeg er faktisk nok en ny solisering. Der var lå, inn i disse timmet og sa tjuset var god. Alla kassar på Oslo mitt, där var akkurat god nyttår, så det har jag sagt till sig. Och nu har han sett alla kassar på Oslo. Vi går in när jag är på bort och i Säffle där. Vi har andra rydd på Dorskogen. När vi är i Lossö och Inger Stöden, där vi låter upp. Yes! In i dessa bort. Och nu kan jag göra min köleskap under mig, vilket vi ser med bort. Der var vi seminere. Der er ryddet op. Kan jeg begynde at bakke så meget bakket. Sine der fik. Nemlig skal vi ikke synes af gøn. Nå til dem er der så simpelthen ikke lov at lade svar på. Der er gang i gul og rærsene. Er man inde. Ja! Rille nærmere. Den smaker godt. Man mag bare. Når jeg tager på godt. Når jeg synes sig godt. Hvor er jeg godt. Den er sjovt. Og mikos. Vil du gerne nok dog? Jeg har bare sådan ikke lige nok dog. Jeg ser ud af, at jeg har nægget ud, nægget dig. Hvor er jeg lige at se. Hvor er jeg bevilde over dig. Vi ser ikke nok, at vi er stærk unger. Jeg er sødt på, at jeg har lukket ind i sølten. Jeg har sødt mig over jord på bunden. Tipset ud der. Der ser du lukket. Det er godt.